Ja, den hvor man danser med mærkeligt. Ja, gør I også det? Ej, men jeg har bare set det. Det ser fucking latterligt ud. Ja, der er Jeg nogen, elsker sang. der er nogen på vores Og skole, der klasse. gør det. Ja, Også fra 8. klassen, eller hvad? Ja. 8. de danser pisse mærkeligt, når de gør det. Og hvis man ikke danser med, så får man en lammer. Det er fucking godt. Dans eller smør. Vi CT. Ja. Like, what the fuck shit. Danke nu. Ja, det kunne være, at jeg skulle gå ned og tage internetkablet. Nej, så kommer jeg til at tage skat 20. Nå, optaget. Nu. Det har jeg gjort noget tid nu. Okay. Så lige har sagt, det var du begyndt. Men Det okay. gjorde jeg jo, men I hørte ikke rigtig efter. Hej. Fed. Og jeg fik lige en bot. Og en easy bot. De mangler næsten hele deres time. Headshot. No way. Friendly heart. Headshot. Jo. Den er running man, jeg elsker running man. Elsker du med en running man? Og jeg kommer lige om to, jeg kommer lige om to. Ja, fint. Kasper, Ja. hvad laver du? Hvad det hedder den? Det er AVP Ace. Jeg tror, vi har en mand, der spiller med AVP og prøver for Ace. Fedt. Bye. Go away. What No the way. heck? No. Så har han fået en skar 20. Oh, What the fuck, man. fuck? What? Da jeg spawnede, ikke? Så har helt automatisk fik en skar 20. Eller var det en, der droppede den til mig lige at spille? Så jeg skulle også sige det. Mega ærgerligt, at han er blevet magbandet. Det er som om han ikke har gejsen til at spille. Og hvem var det lige, der nåede det? Inden... Har du gjort det for sjov på? Hvad gjorde jeg? Hvad mener du? Og en noob. Ja, en noob. Ja, Dæks på auto. Let's go. Okay, relativt. what? Hvad sker der? Ja, rip. Den øverste på mit scoreboard. Den øverste. Ja. Aldrig. Okay, jeg har ikke særlig godt net, siger det bare. Ja, ja. Deploying decoy. Ja, ja. Det er nok. Laying Ja, down fuck dig, man. smoke. Det er A. 2B og 2A. Okay. Jeg fik en. Ja, jeg døde direkte. Jeg løb bare ud, og så døde jeg. Pas nu på din skud, Emil. Ja, Kasper. Oh. Bag dig, bag dig. Jeg er stadig. Den dørste. Hold da væk, jeg skal lige hurtigt ned om Der er 2 to bag. sek. Go away, guys. A. Oh, de er... That's right. Oh my god. Jeg hader min søster. I have my Meget. key. Yeah. Okay. Og det ser fucking... Shut up. Shit, du er allerede sur, Emil. Jeg er sur. Ja, Ja, du siger, oh fuck you, shut up. Ja. Det er fucking irriterende. Vand. Nej. nej, vi tabte. Bare lave med Prøv at se, dødshavet. kan I se, hvad jeg mener med det der? Det ser fucking godt ud, når der bare står sådan en type juice. Og så en masse farver. Ja, så skulle det bare være et helt hold, så ser det mega nice ud. Så skulle det være hele hold. Throwing Ja, det går fint. Man kan ikke sådan. Lord. Så jeg lige min ren smoke. Det er igen. I alle A. Hey. All go i. Ja. Kom en runde, skal jeg bare nok. Oh my god. Oh, ey. We got the bomb. Var mit.
Ham skulle jeg lige til at tage. Det er faktisk. Det var bare også der til And det. girls. Vi skal ikke tage af, at Sagde han lige and girls. Det ved jeg sgu da ikke. Hvad? ej, det var for fucking godt med hende der YOLO Han kill. han er ikke en pige, vel? Kasper, Nej. Men lige, Hvor er Let's go, people. det håber jeg ikke. Decoy. Så har han godt nok sådan en Emil, kom ud, mand. Fuck, langt. det var fordi, jeg lige skulle til lydstyrken. Jack. Lydstyrken, ja. Deploying flashbang. Emil, jeg booster dig. Hvad med? Det er B. LB, det B? eller hvad? B, ja. Throwing fire. Ja, eller det tror jeg. Ja. Der er i hvert fald ikke nogen herinde. Grenade out. Ej, ikke LB. Jo, nu. Alle B. Throwing flashbang. Jeg tror. No shit, Sherlock. Nå, så nåede jeg ikke engang frem. Nice work. Fuck, du er det meget Jeg er klar på, at jeg flasher jer alle. Ej, jeg har Og hvis jeg siger på den måde, så kigger jeg den anden vej. Det plejer jeg at gøre. Det plejer at være mig, der gør det. Det er dumt, når I gør det, fordi I ødelægger vores team. Ja, det ved jeg. Let's go. Det var ikke mig, det var Thanks. lige. Okay, peak. Jeg har net, eller rubber band. Flashbang. Ah, flash it. Værsgo. Incendiary. Hvor må se, guys. Husk. Emil, fuck, hurtigt. Smag har brug for det. udskyder. Gå af, Emil. Hurtigt. Ja, jeg går også. Jeg er hurtig. Smoke. Ja. Flashbang. Du ser ikke hurtigt ud. Hvis du skal være hurtig, så skal du have speedos på. Speeder. Og hurtige briller. Ja, og hurtigt briller. Han planter. Ja, de har plantet. Ud. En blå der. Gå og hold ham, så diffuser Kasper. Ej, pis. Ja, Fuck, jeg vidste. han kom fra den anden side. Åh, hvor er det dumt. Jeg skal ikke købe en peni mere. Jeg køber fandme en år nu. Det var det, jeg sagde, du skal ikke købe en penny. Men kæft, jeg gider ikke at Jeg købe. skal nok holde med, hvis der er 20. Det er næsten. Jeg er klar på, at de skriver i chatten, fucking nu. Eller et eller andet i den stil. Fucking absolut. De skader næsten det samme. En peni og en 7. Næsten. Jamen, den P7 den er bedre. Ja, for fedt. Throwing smoke. Der kommer nogen... What can I impact? Det kan ikke bare gøre det der. Jeg stod og hoppede fra side til side. I hear someone be... En B. Yep. Se Emil, kan du se hvor skal... Ja, fedt. Det er dumt. Okay, brain. Go leave. Go B. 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 Green B. Green B. Skubland! Ja, okay. Slap lige af, Kasper. Slap af. Fire in Ud og blødt. Træk vejret, Kasper. Træk vejret. Kom så Emil, du kan godt tage dem. 360 no scope. Øj! Go in Uh. and defuse. Fuck, hvor easy. Lad ham diffuse. diffusing. Han er set. Easy, guys. Easy. Yeah. Kill him. Ja, Fred, det er den der blue lemonade der. Hvad for en? Der er mange Blå stikker lemonade. på, Nå, den du har? som du havde. Ja, Blå hold nu lemonade. kæft Emil. Der er ikke nogen, der gider høre på dig. Hvad? Der er sket, men... Okay, Han blev jo Mac-ven, Mac. Hvor- og han har en hvor er- bønder. Han har også en kniv. Ja, ja, fuck ja. Fuck ja. Ja, Kasper, det er alt sammen din skyld. Og jeg har jo den der red ring der. Du kunne bare lade være med at report mig, Kasper. Du skal ikke give mig al skylden, vel? Hvad svigt til det? Smoke. Ja, okay. Ja, vi. Og alle de andre, der... Laying down Du smoke. reportede mig, fordi jeg er meget bedre end dem. Flashbang. Jeg forstår ikke, hvorfor de... Grenade out. Eller Nå, jeg tak. tror, de er bait. Det tror jeg ikke. Throwing flashbang. B. I see what's it. Er der B? Jeg er også Nej. fri. Der er ikke nogen B.
Var der smidt ild? Ja, tak. Du var lige ved at ramme mig. Jeg synes. Der er heller ikke nogen midt. Check T-spawn. What the fuck is this? No one T-spawn. Think Det er they're... en eller squeaky. Where are Det er ikke lige. I don't know. Two A. They're pushing now. Oh my fucking god! A. Pis! Døde du? Ja. Sådan pro... Han hedder... Ja, jeg kan godt forstå, hvorfor han hedder Pro nu kom derovre. Fordi han er en pro nu. Iskold. Say maybe, maybe. Deploying flashbang. Nej, det bliver mig Kasper, MVP, du kan tage dem, ikke? du kan tage dem. Du kan tage dem, Laying Kasper. down smoke. Jeg kan godt være, at jeg kan tage dem, men jeg kan så ikke nå fuse. Det er lige meget, bare tage på dem. Du kan godt nå at tage på dem. Godt gå derop. Fed. Det vidste du ikke, Emil. Nope. Please give me. Så... Please give. Please. Do you want it? Do you want it? Yeah. Say please. Okay. I want this. Okay. Var hun MVP? MVP? Er det en pige? Er det en pige? It's right here. Nej, benet altså. Var det en pige? Hvad? Kasper? Nej. Er det en dreng? Ja, det er nok. Nå, Han, pis. han er ligesom Kevin. Fucking. Ja, hvor går i helvede til. Og har den værste pivestemme. Ja, som Kevin som er blevet års grin. Nej, års grin. Der er en ude. Tak. Nice one. Nice. Nej. Throwing fire. Okay. No! Wait, A. The bomb is A. Throwing smoke. der er en inde i A. He's me. He was Der er me. en inde i derinde ved tunnelen i A. Der. What the fuck? He's still me. Så. Shit. Godt det der. Nice. Godt det der. Save MVP. For flest drab. Yes. I see. What the fuck? Nice. I think Og så giver han den ikke engang til mig. D. Fuck ham. Emil, det er Okay. ikke der, Emil, det er How ikke old are you? der er strat call, eller hvad? How would I believe? Let's go. Ja, fuck det. Jeg vil også godt lige sige det. Det må du ikke. Så kommer vi og myrder dig. Okay. Det er heller ikke mig, der er strat call, så... Nej, det er mig. Smoke. Incendiary. Jeg tror, det er B. A clear so far. No, the bomb is A, Mid. I think. I hear Hey, them bomb mid. walk. Midt. Ja, bump mig herhen. I hit the bomb. Throwing smoke. Scan the bomb. Grenade out. What? The fuck? Incendiary out. Mucha dræbte mig, han er over ved bomben. Kasper. Throwing flashbang. Eller... Nej, okay. Jeg er inde. Han kommer. Det er så stille. Ja. Mucha. It's a free with Laying down smoke. Jeg har det der grin som hende der julelød. Der kommer en til derovre. Til højre. Incendiary out. Så det er lækkert. Hvad var det hende der, hun hed, Frederik? Hendes rigtige navn. Hvad var det, det var? Grenade out. Frederik. Ja, Hvad var det nu, hendes rigtige navn var? Maybe one minute. det kan jeg sgu da ikke huske. YOLO Girls. Nej. Good job. Good job. Jeg kom til at gå ud og spille But det. I'm better. But I'm better. Nice, but I'm better. Jeg kom til at gå ud og spille det der. Yep. Det Så tror jeg faktisk bare, man kan se sådan en Team Deuce, og så står der Steam Group, eller noget
Og så står der Team Deus Community. Let's go. Throwing fire. Smoke. 360. Wow. Jeg kan ikke gøre en 360. Deploying flashbang. Jeg kan lave en 360 no-scope. Headshot. Throwing a grenade. Jeg kan lave en fysik. Skal vi lige lave den? Smoke. Åh, så er det, jeg fik headshot. Der er en Peter. Hvor han B. Jeg er B. Well, I saw the pattern. Ej, nu er det ikke. No! Fucking way! Jeg fik fucking assist. Jeg så ham ikke, så jeg skal have min Kasper bag dig. Shit, du synger et år. Jeg skal aldrig nogensinde købe op igen. Jeg er skide dårlig til det. De har plantet. Her er der Emil. Kasper, han burde være vores år. Nice. Defusing the bomb. Fuck det. Fuck, du fik næsten ace. Du fik du 4 kills eller sådan noget. 3. Ej, Præcis, lige rundt om hjørnet. Fuck dig. ej jeg er faktisk god med år, så jeg er også over. Ej, vi har vel aftalt, at man skal bare tage orb, når man er Jamen, Godt. Emil er vores... main orber, ja. Men Meister, han vil jo også gerne spille med orb. Laying Ja, down smoke. så er vi bare mange over. Det er godt. Og Throwing på alt... flashbang. Vi får altså... P. Skal vi lade sådan en tårn? Og så stå med P og kigge en vej Throwing ekstra. flashbang. Hvad så med Anton? Ja, når altid også er her, ikke om? Flashbang. Men det er jo ikke det, jeg mente. Han er jo chef. Smoke. One Kommer B. nok. Jeg kunne mærke, at jeg lige skulle sådan. Der er en B, Kasper. Kasper. Ah, Throwing flashbang. Jeg fik lige en Peter. no hit. du er altså ikke lige så god som Kasper. Prøv det her. Nå, ser du mig spille? Fed. Nej, jeg ser Kasper spille. Det er så. Du ved, jeg ser kun folk, der er gode. Oh my god. Oh! Gas? Orange Jack gas? Eller hvad fuck det er? Det er okay. Har du en reaktion, eller hvad du siger? Reaction. Reaction? You have a reaction? Lock and Hvad load. betyder det egentlig? Jeg står lige nu. Reaktion? Ja. Det er nu af, når du bliver ældre. Hvad? Flashbang. Det er nu af, når du bliver ældre. Smoke. Så du skal godt så også. Laying down smoke. Ja, jeg er jo ældre end Torben. Ja, ja. Det er også. Du er også ældre end Kasper. Jo. One a boost here. Kasper, jeg headshotter dig. Okay, midt, faktisk. Det kan du gøre. One mid. Der er midt, Okay, jeg kommer. Behind me. Incendiary Right, out. ja. Jeg flasher. Throwing flashbang. Jeg laver lige... Deploying flashbang. Kig væk. Okay, han er gået midt, Jeg fik ham. Ja, jeg fik ham, kom herop. It's B, I think. NTCB, okay. Yeah, it's B. Men kunne han høre mig? De 2 og de 3. Han planter nu. Hvorhenne? B. Jeg fik en. Og han er over på ham den anden. Håndgranat. Throwing fire. Ja, det var faktisk meget godt. Jeg tror, du vil kaste den midt i det hele. Og de tror, du er over ved den anden side. Ikke mere. Nej. Fuck man, det er Godt nå det. Safe. Safe. Så. Ja, det er godt, vi fører. Fuck. Ah. Ja, det Dør. er... Hey! Kasper han sidder bare og flækker
Grin. Nej. Ja, med. Nej. Emil, du skal lige stå stille, når runden starter. Så står du helt stille. Det er vigtigt. Let's move out. Nej, så ramte jeg dig ikke engang. Skyd mig i hovedet. Nej. Jeg vil kaste en, Throwing smoke. hvad hedder det? Okay. Decoy i hovedet på dig. Laying Åh, down bi, smoke. bi, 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 bi. Alle sammen. Incendiary. Emil, B. Jeg kan også Til Gud. Grenade out. Flashbang. Var det ikke glas, jeg lige hørte gå i stykker der? Throwing flashbang. Fuck, bi. Der er en. Grenade out. Har de Det plantet? er det. De er ikke Nej. plantet. Jeg går ud og tage den AP, jeg havde, og save den til mig. Det er træls, at du lægger det sådan sammen. Fløj. Bum her der. Nej, han er det. Så ham ikke. Fik ham, jeg Gå ind og fik sæt den AP. ham. Hvor er den? From CT. Go back Throwing it down. under you. What the fuck? Okay, han kan godt gøre det. Just wait. Shit, han ramte overhovedet ikke til at starte med. Bare lige et skud. Han ramte ham ikke. For en kasse ekstra pik. Ej, ikke det der, hvor man kan spille med våbnet lidt højere op. Hey Emil, stå helt stille til at starte med. Jeg mistede 50 liv. Du gjorde det, du mistede et. Hvis ikke du havde Nej, købt, jeg mistede faktisk ikke nogen. hvis ikke du havde købt sæt, eller ikke sæt, hvad hedder det der? Jeg Incendiary har ikke købt out. rustning. Throwing smoke. Du burde miste Ja. 1 HP af Var det. der smukket, Frederik? Ja. Deploying flashbang. I pusher bare bare. De er over i spawn, Ik spawn camp. Det er sat med. Ja, jeg står med AP. Hvad for den? Nej. Du kan ikke tro mig. Jamen, de står op De på har sådan- boostet sig op på en container. Nej, man prøver at gå boost, så. Jo, det hører man. Nej, man kan godt komme derop uden at blive boostet. Og vi har bomben nu. Ja, slap af en. Det er så også lige ramme, ikke? Ja, det er bare... Godt. Kommer ikke Lad være derfra. med at pushe alle sammen. En bliver ved bomben. Der er en der, han går derfra. Easy guys, easy. Easy. Jeg kører fucking dårligt lige nu her, jeg ved ikke hvorfor. Jeg kører kun med 46 FPS. Jeg kører med... 46. Jeg vil lige prøve at Jeg kigge. køber 59. Jeg kører med 165. Men det er fordi, der ikke sker noget. Nu kører jeg med... Kører du bare med sådan 7 milliarder. Ja, faktisk. Okay. Throwing smoke. Okay. Jeg skal virkelig til at få noget bedre net. Flashbang. Jeg skal få et bedre computer. Smoke. Skal du det? It's me. Throwing a grenade. Man, der er en, der skal Oh Kom nu, shit. Frederik. Oh shit. Jeg har sgu da flashet for helvede, Kasper. Det var altså. Laying down smoke. Bomben er også smidt. It's going again. Big bum. Emil, gå midt. Gå ned tilbage. Jeg så ham, han gik den her vej her. Han gik herom. Ja, han er Shit, jeg har dum. en baddie score. Ja. What? Hvem skød efter mig? Fuck dig. Du var ikke bare, jeg var ikke engang henne med dig. Ja. Ja, Kasper. Ja, Emil, det er et fredskab. Let's go. Hvorfor? Det var mig, der skød ham. Hvornår er der holdstid? Når den ligger. Om en runde. Efter den er rundt her. Incendiary out. Incendiary. What, det vidste jeg ikke engang. Det havde jeg ikke set. Der er en B. Laying
down smoke. Der er en on site. Fire in the hole. To on site, to on site. Ingen af. 2B. B. What? Sorry, What the flash is sorry, going I on? flashed, I'm flashed, so sorry. Bomben af. Nej, B. Han sagde også, Ja, jeg I'm ved, sorry. Throwing fire. Jeg kunne få ham. Nej, jeg kunne ramme ham. Så han døde. Er du ude af City? Hvor City? Der, du så ham. Der er 2 tilbage. Nej, jeg synes, det er en omkring. One go Ja, defuse. Time. Ja, defuse! Defusing. Det kan ikke nå. You're not gonna know. Oh, fuck! GG. GG. Mucha. Jeg synes, hans navn er mega sejt. Mucha. Mucha! Nej, Okay, vi går... Mucha. Hey. Går af. nej, det var bestemmer. Go A. meat, rush meat, rush meat and go A. Okay. Go. Rush mid and go away. Og der Ja. er mit. Skal jeg også bare And rush? yellow, you are going first. Thanks! BGB. Nice. You fucking green, you fucking blocked my bullet. Oh my god! Watch out, behind. We gotta go A, not B. What? Sorry guys. What? Fuck, han så dig ikke engang. Nej, han gik bare ud og skød mig. Ja. Ja, det er jo klart, det Mac bliver 10, også jeg gør. elsker Mac 10. Jeg elsker Mac 10. to the music. Listen to the music. Oh. No. Don't sing. Okay. I'm the singer. Han sidder bare og tænker sådan, what the fuck? Jeg tror nok, det er den her, det er den bane, han bliver. Okay, Emil, der sidder en eller anden. Ja, det har jeg fundet ud 1B. af. One have 10 HP. Lol. Just can. Der kommer en på midt. Prøv at Kommer skyde. 2 Prøv at og skyde. 3. Skal næsten have 1. No. Only camp. Only. Peter. I think. Oh, nothing. He's defusing. Oh, he has 10 HP. Jeg tror, vi taber den her. Fuck, du har ikke shotgun. I Nej, have det an tænker jeg assist. ikke. Det tænker Jeg jeg sagde ikke til mig, at jeg skulle tage min shotgun. Tag din Fordi- shotgun, Kasper, og gå ud og nakke Ja, nu ham. har jeg ikke shotgun, vel, mand. Nå, Nå, fuck er du med? Dræber dig. kom an. Kom an. Så godt. Efter... Kom an, Kasper. Nej. Du må sætte den ude. Okay. Nej, Kasper, fucking. Can be. Og bare squeaky. Kom med dig. Kom ind. Jo, hvor? Der er en derinde. Jeg er derinde. Plan. Fedt dig, Sand for min helvede. fede. Kasper, for helvede. Hvad lover du? Kasper, you're Don't reporter kill dig for me. griefing. Don't die! Nice. Hvad lover du? Din idiot. Kasper, for helvede. De kan ikke vente. Jo. Alle sammen din skyld. Holy crap. Jeg har lige reportet dig for griefing. Kasper. Bare lad være med at lade. Jeg har lige Jeg vil reportet lige dig for fucking report. griefing.
briefing. Det er det samme som Victor. Ja, så Kasper, bliver han så Macband, eller hvad? Nej, ikke, det er ikke sikkert. Det er ikke sikkert. Desværre. Go B. Jeg hold nu kæft, Emil. Der er ikke nogen, der gider høre på dig. Gå i. Hold nu kæft. Nej, lad nu være. Så går de kraftigt med af. Abre størret kolder. Og så den der, han gik også bare af. Mens han var Jeg gik også af. Ja, det var mig, Emil. Jeg er god. Nå, så. Rush nu ud og dræb dem alle sammen, Kasper, med. What the fuck? Han har en redline. Spurt, Det mand. har jeg også. Det har jeg også. Save VP, save VP. Kan jeg godt. Det er min redline. Det ved du alligevel. Okay. Det er fandme godt smukt. Sådan. Please save Midt. VP, please. Midt. Den sidste kommer med. Hvorfor? Jeg kan ikke lige nu. Hold kæft. Nice! Please give me VP, please. I need this. I need. Nej. Jeg ser hvor mange penge har. Buy your own, you fucking prick. Please. Please. Sagde han lige mu, please. Please. Okay, nu går vi B. Gå igen. Næste gang så siger jeg go A. Så siger Kasper gå bi. Ej, det er med godt. Ej, lad nu være. 2 mid. 3 mid. Don't go mid. They're going A. They're going A. From mid. Don't die. Jeg kan godt lide at bare den der gentager det hele tiden. Sådan 2 gange. Oh my god! Kasper han er bare sådan, how could I die? Det er engang med svætten. Fuck, han er dum jo, det går bare over diffuser God, nu. there's confusing now, bitches! Now, we're going out. Jamen vi, okay, jeg havde grint, hvis han havde fået dem alle sammen nu. Ja. Hey, vent lige. Skal du slukke? Ja, om lidt. Jeg skal ned og hjælpe med aftensmad. Jeg er fucking sulten. Hvorhen? Go B. Pizza. Endelig. Ja, jeg gør. I'm eating. Fucking lang tid siden. Hold nu kæft. Hold nu kæft. Gå ud og plante mig. Nej, hvad? What the fuck? Hacker, mand! Han kunne overhovedet ikke se mig. Det kan godt være, han stod lige bag mig, men han kunne overhovedet ikke se mig. Hvad? Kasper, hvis du dør nu, så dræber jeg dig. One has 12 HP. Sagde han lige drej. Hallo, lige væk. Sagde han det lige på tysk. Da. One had drej. Okay, jeg har der pro loop. Han har back. Please, I got an MVP. No. I was trying to do what everybody else doing. Jeg har lige råd til en gardin. Jeg har ikke råd til en kabine. Har du? Jeg bruger heller ikke. Rush B. Russian mama. Got a one shot. Goodbye. It's great to rush B. Purple. What? You have bomb. I know. Okay. I'm just dancing. Okay. Han er bare sådan helt... Ja, okay, fed. For helvede, Fred. Hvad har jeg gjort? Du smed en granat. Det var ikke mig. Ja. Det kan du se noget i chatten. Og det var Storm. Nej, det var ikke ham.
What? I got a one tap. It's really, you saw it. It was him from the car. Emil, her. Der er swan. Det tager vi. Wow! Jeg fik en headshot. Ja, det er fordi han stod og skød mig i hovedet. Hørte du det ikke? Han sagde, skyd mig jo. Emil, Hvad? prøv lige at skyde. kirkegården. Okay. Hvem er- Hvorfor fuck at de smider de der lorte lort der? Hvem var det, der tog på Hey, kirkegården? hvad med bus mig? Derovre. Hvor fanden er godt smoke på det der? Øj, så står han i vejen, mand! Hold kæft, din idiot! 20 midt. Kill him! Havde folk, der står i vejen, men de er så noob. Kill him! Vi har en. Jump! Sugar black! What the fuck, han hacker jo. Jeg skød ham lige i hovedet 30 gange. Okay. Mindst Emil, jeg Men lover det dig. kan ace Mindst dig. 30 gange. Du går ikke race. Selvfølgelig går der jo ikke nogen der. Jo. Ej, jeg ved det ikke. No. No, no. Den er tabt. Fuck this shit. Ja, Vi vinder, go vi fuck vinder. yourself. Yeah. Okay, vi skal vinde. Okay, hold gejsten lav, så vinder vi. Okay. Jeg køber Deagle. Ja, what? Jeg Kasper ikke din gejser. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Go A. Okay. Don't listen to the music. Okay. Kasper? Ja? Skød du mig lige der? Kom lige. Nej, jeg skød dig ikke. Jeg mærkte dig lige i hoften. What fuck? Kasper? Kill him. Kasper? Fuck! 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 Har du noget Åh, at sige? double kill. No! Why now? Kun en dag. Kun en dag. One city spawn. Jeg kan godt have en smøf nu. Du vil gerne have en smøm. Ja, nu. Fordi han er blevet fundet. Nej, jeg har lige fået en nedkøling cola. Ja, han I fik dag. Hvad er klokken? Jeg ser, hvornår er det først. Åh, det er klokken 6 timer. Hvor jeg ikke kan kigge. Jeg kan bare lige en Overwatch i stedet for. Nå Kasper, hvad siger du, hvis vi vinder den her? Ikke min tur. Så er du ligeglad. Jeg tror, jeg kommer i CO2. Det tror jeg ikke. Igen. Ja. Det var hvorfor er det, vi fik... Hvorfor vi røg ned? Ja, farvel. Jeg er ked af det nu. Jeg kan ikke gøre Ja. det. Ja, hvorfor var det, vi røg ned? Hvorfor røg vi ned? Nu er lort. Hvor er den dårlige Gustav højere rang end mig? Det er fucking irriterende. Gustav, det er udelukkende for, at han spiller med gode teammates. Han er i så høj rang. Ja. Ja, han er bare heldig at spille med personer, der kan finde ud af. Nice bot. Nice shot. What the fuck, hvor stod han henne? Hvor stod han henne? Han står over i hjørnet, Emil. Vi skal min mail. From CT. One from CT. One from Mist. He's defused. Jeg kom. Holy crap. Så jeg har fået et skin til min dual for Brothers. Jeg kom til at gå ud af spillet der. Nu har vi en bot. Jeg går B. Jeg går A.
Og jeg har bomben. Det vil sige, det er ret dumt. I'm throwing a flashbang. Smoke! Okay, Rip. Der er nogen B. Det er dumt. Ja. Jeg sagde, du var dumt. Jeg troede, jeg kunne få ham med sådan en quickscope. Men så ikke. Tjek helden. Der var en What? bag dig. Ja, det så jeg. Så Han skadede mig kun 40. Han blev dræbt mig. What the fuck? Det er nok fordi, der var en anden en, der også skadede dig. Åh ja, selvfølgelig. Så skadede han mig. Fucking træt. Så skal jeg næsten have is. Nej. No, siger han. Han går bare rundt med Glock. Ja. Nu. Okay. Go away. Go away this time, yeah, yeah, yeah. Come on guys, we can do this. Let's go. We just gotta win 3 more rounds and yeah. So, We yeah, know. come on guys. I'm waiting here. Flashbang. The flasher. Fuck. oh my god. Og jeg står og skyder efter dig, Emil. Gjorde du? Var det der, du skød for mig? Ja. Den hat. Activating the bomb. Ja. Victor. Nope. What? Jeg troede, det var ham, der havde en maskingevær. What the fuck? Run one from city spawn. No. Ja. Oh my god. Vi var. Yes. Okay, nu går vi B, guys. Vi går B nu. Jeg kan godt lide, du siger det som om Kasper stadig er her. Ja, han har ikke Kasper. Nej, gå af igen. Go away igen. Okay. Hvorfor er Han Kasper fik, mig? han fik ban. Nej, Okay. altså nedkøling. Gjorde jeg? Call my brother. Ja, Han for godt, og så får han ban. knife mig. Nå. Han fik Så ikke lagde han på. vækban, han fik bare ban. Eller hvad hedder det, Han vil ikke gå nedkøling. sammen med børn. Men vil ikke have lidt ghost her. What do you see? Smoke! Throwing a flashbang. Darn. I'm throwing fire. Nice. I'm throwing a flashbang. I think he's clear. I'm planted. Oh man. 1A. Okay, nu har jeg mistet Orben, det er ikke godt. Og det var han ikke god til. Jeg tror ikke, vi vinder den. Det kan, vi kan godt nå at vinde. Vi skal bare vinde 2 runder i træk nu. Come on, we can still do Please, this, please. guys, we can still do this. Hvad gør en Lucky granat? Det er den der siger en masse lyd. Du ved, hvis du lige står stille, så kan jeg lige stå det. We kill them, and then we go home. Okay, all go away, all go away. Hvor den går op for sådan en lyd. Det er fint, det er fint. You need help. Der var 2 der. Hvad er en udgave? Activating the bomb. Smoke! Emil, kig væk. Kig væk. Lad være at kigge over. Kigge væk. Kigge væk. Nej! Ej, da du kiggede væk, så skød jeg en. Rip. Emil, spis.
Ja. Fordi, ved du, Playtime. Og du sidder rigtig hold nu kæft. What the fuck? Kan vi ikke vinde? Men vi kan godt nå os til lige med. Okay, go again A. All A, run. All Yeah, A, just rush. run. No, go B. Go B. Shut the fuck up, go A. We don't Fucking like kid. you. Blue, we don't like you. What do you see? Det er meget robust. Flashbang. Og så flasher han ind i rum her, idiot. Throwing fire. Det er nok der har lært ham at spille. Okay, go. Smoke. Plant. I'm planting the bomb. Grenade. Bomb has been planted. Jeg vil lige... Emil, sig der er en venstre. Okay. Kom så. Nej! Ja! Come on, you can do it. Jeg tror bare... Okay. Fuck! Når han det? Yeah. He has defused Kan han it. ikke have købt det? Please han no. har købt det. Please no. Oh, sorry guys. Oh, it's okay. Nej, det er A. It was a good match though. Nej. Nej, det er ikke okay. Den med sådan nogle noobs. See you guys. See you fucking shit, guys. Ja, han var i Cell 4, og Cell 3, der blev også sådan en noob, der ikke er i Cell 2 mere, fordi der var en anden